Hej YouTube, velkommen til første episode på min kanal, min nye kanal. Fordi på min gamle kanal, der kan jeg slet ikke uploade videoer. Men jeg sidder og spiller sammen med Jonathan Tejl. Faktisk bare Jakob hedder han. Men altså, han skubber mig lige ned, men, eller blokerede mig lige. Jeg røg også ned. Okay. Men det der skete, det er, at der står, at alle de videoer, jeg prøver at uploade, der står, at jeg har uploadet en video, der ligner den alt for meget, uden jeg har uploadet en eneste video, der ligner den overhovedet. Så jeg bliver nødt til at starte på min nye kanal, Andy Plays MC. Ja. Så jeg må skrive et eller andet på min gamle YouTube-kanal om, at jeg ikke kan uploade videoer overhovedet. Og jeg har prøvet, så I må virkelig undskylde. Wow, jeg lover, at jeg rører ned hele tiden. Jeg er stadig på anden lag. Og så var der en, der kom helt ned på 4. Og jeg kunne ikke gøre andet. Jeg er på 5. lag. Hvad lagde du på? Det skal jeg ikke tale. Jeg var fucking lavt. Jeg kæmper mod det. Vi er næsten på sidste lag. Vi er på anden sidste. Der er nemlig række, som prøver mig ihjel. Nej, det er nu dør jeg. Nej, så falder jeg også ned. Så vi tager et til game. Vi tager et til game. Ja, joiner du lige? Okay, YouTube, vi ses ind i et nyt game, men vi ved ikke om det, hvad det bliver. Det får jeg vide. Vi ses. Hej. YouTube, så er vi tilbage med en runde, men den her gang er det TNT-tag. Ikke TNT-run. Husk, Jonathan, hvis du kan se, du har det TNT-inventory, så skal du slå det videre, og ikke blive ramt selv, fordi at sådan tiden løber ud, så hvis du er med TNT, så dør du. Just say it. Jeg blev allerede TNT. Der er du. Jeg slog en. Løb. Nej, jeg er den. Du må ikke slå mig. Det var ondt. Jeg er ikke mere. Hvornår springer den? Det kan du se ude i højre side, så står der time. Jeg vil ikke lige det, at dør sikkert som en af de første. Hvor er du? Jeg ved det ikke. Jeg løber bare. Der er du. Jeg er lige bag dig. Og jeg har et TNT. Fuck, den slår mig. Det var mig. Fuck dig, Michael. Jeg fik slået på dig. Sig til, hvis du ikke får givet den videre. Jeg døde, wow! Det var ikke mig. Nej, jeg nåede at slå hende, så når han slår mig, den springer. Ja, GG. Det skulle da være ondt. Det er mere udfordrende at løbe hernede i stedet for at gemme sig. Og jeg tror alligevel lige, at jeg gemmer mig. Der er en, der allerede har set dig dør nu. Jeg chaser dig. Jeg er ikke død. Jeg har en TNT på hovedet. Ja, sikkert. Der er en, der har en bogreol på sit hoved. Hvad fuck gør det? Det ved jeg ikke. Det er bare sådan noget udstyr, man kan få. Wow, det er fucking svært at finde dig, når det er stigepoder. Der var du. Du slår ham ihjel, jo. Nej, man kan ikke dræbe. Man kan kun slå ud over. En kæmper. Der er en TNT. Nej, fuck det. Det er døde. Ja. YouTube, vi vender tilbage næste runde. Vi ses. Hej. YouTube, velkommen til tredje runde. Ikke hej YouTube igen, men hej igen. Ja, jeg ved. Hej, eller velkommen til tredje runde. Jeg tænkte TNT1. Og jeg ved ikke, hvorfor min... Og lige om lidt skal jeg lige have åbnet noget, fordi at min oplader ikke for det hele, men min bærbare gider ikke at uploade. Jeg var nu på anden dag. Jeg er også lige på anden dag, det har jeg været hele tiden. Jeg var på tredje. Aha. Ej, fuck det, så ryger jeg ned på tredje også. GG. Jeg må godt gå efter mig lige nu. Nej, jeg prøver bare at overleve faktisk. Jeg har overlevet langt på tredje dag. Nå, jeg failede. Failede du? Jeg røg 2 dage ned. Wow! Der
Der er en, der gik under mig. Det var meningen, at du skulle dø. Wow. Er du ondt? I know, men... jeg vil lige være ryndet ud af dig. Jeg håber, du går ned, og jeg skal slå dig. Held og lykke. Jeg løber bare selv helt ned her på 4 lag og laver huller til andre. Så når andre falder ned, så dør de. Er du klar på bøgen, når du falder ned? Haha, first one hedder han. Og så dør han. GG. Ej, jeg er næsten nede. Præcis det lag. Røg du forbi det, hvor lag jeg var på? Nej. Jeg er på det lag, du er på. Jeg røg ned på det lag. Ja, det var mig, ikke? Jo, Nej, så faldt jeg selv ned. Ha? Ej, jeg døde! Ah. Failede et jump fail. Okay, jeg laver en Der er en nede på anden lag, og der er en, der lige var på anden lag lige før. sprinter kun. Og der er en, der render på fjerde lag. Nej! Damn it! Nej, jeg kom på anden plads, what the fuck? Rasim. Jeg kom fucking på anden plads. Rasim. Nå. Vi skal lige slutte af, Jonathan. Tak fordi Ja. I gad til med YouTube i første episode. Og på hele min kanal, nye kanal. Tak fordi I gad til med. Hej. Hej YouTube, velkommen til anden episode af TNT Games sammen med Jonathan Theil igen. / Jacob. Ja. Og jeg håber ikke, du dræber mig, ligesom sidste gang, jeg spillede TNT Games med dig. Nej, jeg tror lige, Du er der. Hvorfor løber du hen til en ting, mand? Han busker med ham der nøben der. Det var mig. Jeg så lige en hund. Jeg bliver sikker. Ah, Du TNT! ikke dræbe mig igen. Wow, hvor er du ond. Skrid med dig. Don't kill me! Jeg dør nu. Ty for lort. Tag mig, bare tag mig. Nu tager vi sikkert der lidt. Hvis I begge to der, så griner jeg. Tog du en? Nej, jeg dør. No. Nej, jeg tog en. Og døde. Tak. Jeg skulle aldrig have lavet dig tage mig. Nej, men spækker du så bare mig? Gider jeg det? Ja. Gider jeg virkelig dig? Wow. Du fik mig Hvor til er du ond? Wow. Der er et hund. Ja, dø Dø. med dig. Please dø. Jo, Fucking hund. Jakob skal dø. Jakob skal dø. Du kan bare slet ikke fange en. Jakob dø. Nej, Jakob, hvad laver du? Altså, hvad laver du? Please, en eller anden tag, Jakob. Er du sådan? Ja! Nej. Yes! Nej, ikke blive taget dig der, Steve, mand. Nej, jeg dør nu. Ikke blive taget, han skal... Nej! Hvad fanden laver I? Hvad fanden har I gang i? Yes! Damn it! Please, bare start med at være den, så bliver jeg glad. Det er fucking godt, jo. Jeg blev ikke. Jamen, du starter ikke med at være. GG. Please, Du vil gerne have dør. Hvad har I gjort? du har dræbt mig. Hvad gjorde du i sidste game, bare? Det var med vilje, det var mig selv, der sagde det, og så døde jeg på det, og så bliver jeg bare mega sur på dig. Are you mad, bro? Shut the fuck up. Stupo! Nej! Jeg fik ham. Fuck det. Jeg speedrunner nu, fordi jeg ikke gider blive taget. Nå, men det blev du altså. Wow, det bliver forbi. Ja, Dragon! Yes! Okay, YouTube, vi vender tilbage med en til runde. Og så Nej. er vi tilbage i YouTube med anden runde. Hun havde mig stadigvæk. Jeg er ikke en hund. Men ja, jeg hader. Okay, ind i løb hen til jungleverden. Nej, du er den.
Ikke mere. Godt. Løb hen til jungleverdenen, og så er der sådan Ja, igen. så er der sådan en grotte, du kan gå ind i. Ja, den igen. Oh fuck, nej, jeg sagde bare ikke, hvor jeg var. Jeg går ikke efter dig. Du må godt gå efter mig, for det er jo alle mod alle, altså. Nej. Du hader mig, så hvorfor skal jeg gå efter dig? Fordi så fik du din hævn. Jeg vil ikke have hævn. Men jeg går stadig efter dig, jeg er ligeglad. Ja. Wow, han hacker ham der. Ej. Nu dør jeg. Sorry, jeg døde som den første, og det bliver du så glad på. Yay. Mega ondt. Yay. Døde du? Du dør nu. Nu se den TNT. Er det ikke verdens bedste Wow, gennemsnit? han er dårlig, ham der. Fuck, han er dårlig. Ham Vi der står med bare og slår på hinanden, oh my god. Jeg står bare og gemmer mig udenfor. Hey guys, vi ses guys. Åh, han er... Nej! Fuck, han er dum. Fuck, han er dum. Vi ses. Døde du? Nej. Fuck, det var godt. Han løb lige forbi dig. Ja, du løb bare forbi ham. Og så gør du. Nå. Du starter, men gør du? Jo, og jeg gav den bare hurtigt videre. Er jeg ikke syg overpower? Du er sygt ond. Tak. Hvad skrev du i chat lige før, hva'? Det ved jeg ikke. Det er jeg faktisk glemt. Nå ja, I hate my NK. Okay, nu står jeg bare og gemmer mig. Jeg vil helst ikke tabe. Hvis vi har ikke vundet noget game indtil videre, det er ret pinligt. Ja. Hvor jeg kan lige sige noget, mens jeg tror det går nok, fordi jeg skal lige sige, at vi må ikke gå komme hjem. Det kan godt gå så. See you. No! No! No.